Hvordan er det at møde fansene i aften? Det er helt fantastisk. Altså, det er rart at se, at der er en god opbakning, og ja, folk interesserer sig for fodbold. Selvom at, der var lidt en lidt tung periode for at se det mild for Esbjerg som klub og by, så det er rart at se, at folk gider støtte op stadigvæk. Vi håber, at de alle sammen kommer og bakker os op på fredag. Nu er vi inde i en svær tid, så hjælpen fra fansene, det betyder endnu mere nu her på fredag og fremadrettet, så det håber jeg selvfølgelig. Yeah, it's nice. Nice to be in contact with them and to see how they are and what questions they have, to answer their questions, good. And you look forward to see them Friday? Yeah, of course. Maybe even with a goal, with a victory, it would be better. Og du har også mærket en god opbakning i aften frem. Ja, det er nu spurgte sportsdirektøren jo om de stadig tror på det, og der fik han en stor klapsalve, så det betyder meget for os som spillere, der sidder der om bagved os, og det var godt.